familien, den er meget blandet. Der er nogen, der er fra byen, og nogen, der er fra landet. De har levet i modgang og held, men alle ligner stadig mest sig selv. Alligevel vil de have, at hun skal ligne, og måske ligner hun også lidt Christine eller Marie, der går ud de lange nætter. Altså hende, der er kusine til min fætter. Men jeg er da ligeglad med, hvem hun ligner, når bare det ikke er mig, når jeg griner. Alligevel vil de have, at hun skal ligne, og måske ligner hun også lidt Christine eller Marie, der går ud de lange nætter. Altså hende, der er kusine til min fætter. Men jeg er da ligeglad med, hvem hun ligner, når altså bare det